Vi skal have reddet. Værsgo. ICAT. Vi vil gerne lige sende en meldelse til vores, chef. Til vores chef. Og det her, I kan se her, her hvor vi filmer, det er en lille drone, som vi har 5 millioner kroner på grund af den her krig. Og vi er spøgelsessoldater. Vi er mod de rigtige soldater. Og vi skal finde dem. Og de har stjålet maskot ICAT, som blev stjålet for 100 år siden. Men han lever stadigvæk, fordi han spøgelseskat. Sej! Lad os komme ud i krig. Ja. Hey, der står et kamera deroppe. Sådan, det er intet gjort. Vent. Stå stille. Nej, stå stille. Kom, vi skal videre. Vi skal lige se, om der er nogen her. Okay, der er ikke flere her. Kom. Ovenpå. Jeg tjekker op på loftet. Jeg tjekker. Hey, du der. Boom. Død. Jeg skal lige hjælpe dig. Jeg skal der. Nå, det er dig, de dumme soldater. Jeg har ikke en bandage eller health sprite. Bandage. Hvad skal jeg? Du kan skudt i ryggen her bagfra. Vi må videre. Kom ind i deres soveværelse. Du kan helt sikkert være chefen her. De har en fabrik. Nej, ikke en fabrik. Bum. Skjul kamera. Nej, de kan se vores base herfra. 2 sekunder. Alle fluerne har et kamera på. Bum. Skyd dem alle sammen. Vent. Sådan der. Se, man, de kan se, der er stadigvæk en. De har set vores base her. Vi må skynde os væk. Fordi deres base, de kan se vores base, der er i det røde hus. Kom. Det er alt afhænger af vores skæbne. To sekunder. Hvor